Rykker hen, Mark. Vi tager zigzag. Vi er 4 mand i zigzag. Hvem tager skov? Jeg råber. Det gør Wolfpack. Hej, Wolf. Vid. Der er en på venstre gå! Negativ. En på venstre! Kom nu, mand. Hvor er du henne? En mand, helt ned. Hammer væk! Venstre, skub tilbage! Jeg har lige Mark! Ja. Jeg ruller lige på den. Jeg tager. Hit! Hvem er der her? Frank er nede på hvid venstre. Jeg sidder på venstre side. Jeg løber rundt om her. Jeg tager Frank bagfra. Er du det? Her! Over i bagland. Der er lige kommet Der er 2. Jens, backside. Markus, skal du væk? Nede ved hjørnet! Rød! Ja, tak. Jeg er med på ydersiden. Bjarke med dig her. De der, Mark. Kom. Han er der på. Lige så. Han er væk. Rykker lidt bagud. Han er væk. Går det der vej? Hey. Boys. Ja. Nej, han står for langt væk. Han står helt nede ved indgangen til. Jo mere før du rykker ind, og så er nogen ved døren. Nå. Du må gerne smide den lige ud foran her. Hun er væk. Det er ligegyldigt. Uden ham og løber tør. Vi løber igennem her. Kom. Vi løber igennem her. De løber tør for liv.
Tak. Ja, tak. Han er på grøn. Så den anden vej rundt om. På den. På den anden side er der! På den anden side er jeg! Han er væk! Nikolaj er tilbage! Han er væk! 3 mand ude! Der var en, der løb forbi, tror jeg. De er helt op. Der. Det der. Lige på hjørnet. Hold hjørnet, lad os tage den. Han står lidt længere bagved. Anden dækning. Ikke første. Sort væk! Herfra! Snappetorn! Ved snappetorn, jeg har ham! Han går bagud! Jeg har dem! Venter! Han er væk! Ja! Er du død, eller? Hvorfor fanden går det? Hvorfor går du sådan her så? Jamen, jeg er ude lige nu. Nå, okay, jeg tager bare en så. Sorry, undskyld. Der er en på backcenter, indgangen over. Oh! Hit! Dips! Ja. Hit! Du forrest. Der kommer en ud dernede. Clear. Kom.
Jeg har hjørnet. Kom, pres. Ja. Tag over på hvid, jeg er lige præcis derovre. Jeg har bjørnet her. Er du væk? Nice. Død mand. Fik du ham? Ja, jeg fik ham, men han fik mig på halsen også. Ja, I traded? Ja. Så vil jeg gerne tage et liv for dig. Helt godt, helt sikkert. Ja tak. Jeg sidder ud med jer. Tak. Hvor er de sure på mig? Hit. Hvad? Ja tak. Jamen kommer. Der er ikke nogen, der skyder fuld auto. Jeg har taget med vedkommende. Det er hurtig semi-auto. Det er en hurtig semi-auto. Ikke hurtig fuld auto. Der er ingen problemer. Undskyld. Undskyld. For helvede. Død mand. Det kommer til at blive. Ja, en tilbage. Det var dig. Nej, der er en tilbage nu. Der står en lige derovre. Der står en zigzag på små. Hvorfor? Rød eller hvad? En bag Ford, Daniel lytter. Han er væk. Jeg tror, der står en bag rød derovre. Nice.